Yeah. Uh-huh. Yeah, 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 yeah. Lulle logger ind, men han rammer aldrig nød. Køber kun en digel, men hans aim er helt ødelagt. Runden starter, han står klar ved spawn. Et eneste skud, og så er han allerede gone. Han kalder sig en russe, en ægte russebusse. Men på serveren er han bare dagens største fiasko. Svedige hænder, fedtet tastatur. Knapperne flyver, når han taber endnu en duelur. Lulle, du skyder, men du rammer ej. Med din digel i hånden er du stadig på vej. Du drømmer om glory, men falder hver gang. På scoreboard står du nederst runden efter runde lang. Lulle, du spiller nat og dag, men talentet er væk, og dit aim er svagt. Du spiser kun buller og sidder så stille, verdens dårligste spiller. Det er dig, Lulle. Runder tilfreds med en bolle i hånd. Sidder på skærmen fra natten til morgen. Krydsbånden, Dust 2, Mirage, det gør ingen forskel. Han misser hvert skud, jeg selv på kort afstandsniveau. Ego Round Boy, råber han stolt. Køber en digel igen, samme gamle hold. Et skud, 2 skud, og begge går forbi. Modstanderen griner, er det seriøst din strategi? Han lover, i morgen bliver jeg pro. Men vi har hørt det siden år 1, og han er stadig no. Timerne går, men niveauet står stille. Igen det status, nej, bare legenden om Lulle. Lulle, du skyder, men du rammer ej. Med din digel i hånden er du stadig på vej. Du drømmer om glory, men falder hver gang. På scoreboardet står du nederst runde efter runde lang. Lulle, du spiller nat og dag, men talentet er væk, og dit aim er svagt. Du spiser kun buller og sidder så stille, verdens dårligste spiller. Det er dig, Lulle. Så luk nu af og giv musen lidt ro. Selv botsen og spørger, hvordan er du så nu? En russebusse, men en ting er sikkert. I Counter-Strike bliver du aldrig frygtet.